Nu er det tid til landsøvelse. 3. til 5. juni. Hej alle sammen. Nu er det ved at være tid til landsøvelse. Den 3. til 5. juni. Det er om 18 dage. Det er nu vi skal til at være klar, og jeg glæder mig helt vildt. Jeg har fået lov at være kompagnichef, og det er bare fedt. Vi stiller 144 deltagere fra 4 klubber. Det er super godt. Under landsøvelsen, der skal vi først få skydet derned. Så skal vi gå i BSO indendørs i en idrætshal. Så skal vi deltage i en hel masse forskellige kampopgaver dernede. Når vi så har overstået alle de her fede oplevelser, så skal vi deltage i en parade. Og det bliver helt sikkert også en fed oplevelse. Det bliver en af de største parader, der har været i nyere tid. Det bliver rigtig fedt. Jeg glæder mig til at se jer dernede. Skulle der nu være en enkelt, der ikke har noget at tilmelde sig, så tag fat i jeres KC, så kan det nås endnu. Men I skal skynde jer. Vi ses dernede.